Historien om Benjamin Franklin. Meget kort. Nu i 3D! Yeah! Velkommen til historien om Benjamin Franklin. Benjamin har været til mange ting. Han har blandt andet skabt et... han har været til at underskrive uafhængighedserklæringen, som har gjort, at USA nu er uafhængig af andre kolonier. Samtidig erkender vi ham alle sammen for $100 i USA. Der er nemlig hans billede, hans hoved på. Han har blandt andet været med til at grundlægge et akademi i et år, som hedder University of Pennsylvania, som så sådan noget og mange andre ting. Han har også været med til at grundlægge et selskab, som hedder The American Philosophers Society, som også forkortet hedder APS. Ja. Benjamin Franklin blev født den 17. januar 1706 og blev født i Boston, men flyttede senere til Pennsylvania, hvor han blev bogtrykker fra 1729 til 66, hvilket var 37 år, så det var ret meget. Her udskrev han mange bøger, og han lavede selv et blad, der hed Paul Richards, som han blandt andet udgav gennem debatselskabet The Junto. Stop. Benjamin Franklin blev født den 17. januar 1706 i Boston i USA. Han blev uddannet som bogtrykker i 1938 giftede Benjamin Franklin sig med Deborah R. Franklin, og de fik 2 børn sammen. Deres første barn døde som 6-årig af kopper. Deres andet barn levede hele livet igennem, fik 7 børn og endte med at tage sig af Franklin i sine gamle dage. Men før alt dette fik Benjamin Franklin et illegitimt barn ved navn William Franklin. Dam dam dam. Hej børn, mit navn er Benjamin Franklin. I dag skal vi lære om elektricitet. Yay! Året er 1750, og jeg skal bevise, at der er en elektrisk ladning i lyn. Derfor er jeg taget ud i stormvejr med min drage. Og så kommer det. Juli! Jeg sagde det jo. What up? Hey! Qu'est-ce que c'est vu en français? Jeg er i Europa, og som I kan se, er der sære franskmænd, der løber rundt med franskbrød. Hey, oui, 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 oui! Jeg er her for at forhandle uafhængighedserklæringen på plads med englænderne. Jeg har den med mig her. Det er nemlig rigtigt, fordi i 1775 skrev han under på uafhængighedserklæringen i USA og tog til Europa, nærmere fra Frankrig, som blev sandt for at få forhandlinger på plads. Og senere tog han så til England, hvor forhandlingerne blev sat på plads. Bloody hell, you bloody Americans, Yankees and everybody, fuck you, go back to America. Here your constitution, take it with you home, I don't want it anymore, take it, fuck you, get away. Farvel Frankrig, jeg vil savne jeres kvinder. Det er nemlig rigtigt, for i 85 tog han tilbage til USA og blev formand i byrådet i Philadelphia og for regeringen i Philadelphia. I Pennsylvania. I 1787 fik han så en kommission, som også var med til at udarbejde USA's forfatning. Action! Benjamin Franklin er kendt for både filosofi, fysikere, forfattere og politikere. Han er med til at skabe en stor selvforståelse i USA, blandt andet gennem sin bog Autobiography, der blev skrevet i 71-89 og udkom i
1918. Han ses som en af de første amerikanere nogensinde, og har en kæmpe værdi for USA. Blandt andet kan man se det gennem, at han har et billede af sig selv på den amerikanske dollar. Kom nu. Ja, det er mig. Juhu! Derfor er Benjamin Franklin en af de største og vigtigste figurer i amerikansk historie gennem oprindelsestiden og uafhængighedskrigen. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men han er rigtig god. Hej. Det var alt, jeg havde at fortælle jer. Jeg synes, vi giver en stor klapsalve til vores gode rekvisitter. Ja! Er du på til? Sig noget. Sig noget.